Drik. Tag en tår og saftevand. Nej, her. På bordet, ikke på... Du skal ikke slå dig selv i hovedet. Stop. Saftevand. Saftevand. Ja, her. Det er saftevand. Rent saftevand. Det er saftevand. Det er flot, men det er noget fucking saft. Det er saftevand. Det er det sgu da. Ja, Ja. saft. Hvorfor vil du ikke drikke det? Fuck. Hvordan går det, Simon? Hvordan går det? Har du det godt? Nej. Du er helt væk. På et eller andet. Ja. Du har også fået til TB, ikke? Jeg ved ikke, hvad det Fedt, jeg tror